Nu skal vi til at lave en snoning i ribmønstret her. Den skal vi lave på vrangsiden. Det vil være relevant for dem, der strikker twisted cardigan. Så jeg har lige lavet nogle kantmasker her. Dem er der ikke på selve cardiganen. Nu er jeg nået til mønstret her. Vi skal have gjort det, at vi flytter 5 masker. Ja, dem holder vi bagved her. Så har vi de 4 masker, som vi ellers ville have flyttet. Dem skal vi strikke nu. Det vil sige, at vi skal strikke dem omvendt af, hvad de viser. Så vi strikker orange. Vi strikker ret. Vi strikker vrang. Vi strikker ret. Jeg strikker bare helt almindelig rib. Ikke noget med at dreje dem den her gang. Så er vi nået hertil. Og der strikker vi dem, som de viser. Også i helt almindelig rib. Ikke noget drejet. Vrang, ret. Vrang. Ret. Vrang. Så er vi færdige. Så strikker jeg igen maskerne, og så kigger vi lige på den anden side, hvordan det ser ud. Prøv at se, hvor fint. Så fik du snoningen akkurat, som den skulle se ud.